Mange af os kender følelsen. Nogle af os møder den hver dag. Følelsen af, at man ikke er god nok. Ikke duer til noget. Forestil dig, at du hver aften går bekymret og nedtrykt i sengen, fordi morgendagens glæder er reserveret til andre, og ikke til dig. Hvor du prøver at glemme i går, skjule dig i dag og frygte i morgen. Lad os stå sammen og hjælpe de, der står udenfor. For en hverdag, der gør ondt i maven, kan sætte spor i et barns liv. Lad os sammen værne om den næste generation, så ingen bliver overladt til sig selv. Mange børn har brug for hjælp, så de kan træde frem i lyset igen. Og selvom det ikke føles sådan, kan det, du gør i dag, have en betydning i morgen. For vi har skabt et hjem, hvor børn bliver børn igen.